Så ja, vi hedder The Dancing Robocops, ikke? Hvor det er. Og det var virkelig interessant at høre om. Tusind tak skal du have. Jamen, der er mere. Og held og lykke med det. Ja, okay. Jeg er desværre nødt til at afbryde det, fordi jeg skal videre op i køkkenet, hvor jeg har fået besøg af Reiner. Godmorgen og velkommen, Reiner. Ja, tak, fordi du ville komme. Ja, tak. Det er mig, der takker. Hvad har du taget med i dag? Ja, i dag der har jeg taget silden med, som de fleste danskere vist kender alt til. Ja, og silden er jo nærmest en nationalspise. Det er en nationalspise næsten, og silden den udgør jo også en væsentlig bestanddel af fødekæden, fordi at der er så mange af dem, så det er jo en vigtig del af havets spisekammer. Og du har jo levet et langt liv med fisk. Jeg har levet et rigtig langt liv med fisk. Er det sild, der er din absolute favorit? Ja. I hvert fald så må man sige, at det er lidt af en heldig sandwich, jeg røg ind i her. God sild der, og så sild i glas her. Tak skal du have. Men det var måske lidt lakrids. Men nu skal du se her, det er en, jeg tænkte mig at gøre, det var... hvad er godt ved sild? Altså, sild er jo godt forstået på den måde, at det er en fisk, som man kan via æggelæg kan opbevare lang tid. Det vil sige, at man kan spise den om lang tid. Nu tager jeg lige... Og sundt er sild jo også. Ja. Det er jo en fed fisk. Ja, det er... Og kendt for masser af gode fedtstoffer. Og så kan jeg se, at du har taget rødløg med. Er det fordi, det er det, du foretrækker? Okay, utroligt godt. Altså. Ham med sild. Men man kan også bruge hvidløg.